save. Nice! Okay. Yo. Well played. An ego. Hvor er der nogen? Kommer en op i vent nu. Og der. Ah, det er lækkert. Sådan. Ja, det er sygt, det der, mand. Det var. Oh, den net, ja. Jeg ramte ham. Du fik dem begge to, mand. What the fuck? Jeg så dem ikke. Jeg så kun min net, der sprang. Min egen ild sov i hans, så det... Se de der zoomer godt, der. Det er ikke et mærkeligt kæld. Jo. Det var meget. Sådan. En der. Jeg ser, at vi tager på engelsk med den hånd. Åh, der er den. Det er larm lidt. Larm. Skyd. Nej, ved båden. Du sagde, hvor han var. What the fuck, man? Det er cool. Kom der, man. Meget godt. Cool and dø. Hey, nu har vi at skulle love. Prøv at dø. Jeg tror, jeg har en disconnect-knap. Jeg tror, de bliver glade ved os, de der teammates der. Vi laver grafier. Cleo, hvorfor laver du grafier? Jeg var ikke så CC. Der kommer en bagved dig, du kan skyde på nu. Det gik godt. Godt det her.
Og skyde. Yes! Er der... Ej, hvor skulle den anden klam, hvor jeg lige kom der. Det var så klam, var det. Nej. Den. Nå! What? Hvor er HP? Det er for tykker der. Det var godt smut af mig. Jeg skal have en præmie. Oh shit, I got a through the smoke. Bombe en granat ind, så dør han. Åh, jeg fik ham. Åh, det var godt, altså. Den hørte han ikke. Good job, everyone. Det var god. Sidste mand i garage, den er væk. Okay. Har du skrevet det til dem, hva'? Nej. Jeg når vi først. Så du det? Hvordan fanden? Hvor stod den henne? Han stod der. Skyb mig henover. Med shotgun. Så tænkte jeg, hvor sæt har jeg det? Coverbind. Ramte jeg slet ikke. Men... Kom så, Kevin! Yes. En over ved deres spawn derovre. Yes. Oh! Den har du. To tryk, to kills. Bubu. Det var lige hjelmen der. Sådan. Det var en runde,